Buegården den 1. oktober 2019, der kører klokken 6.02, kører linje 166 mod Vandens Bedste Station. Klokken 6.13, kører linje 250S imod Dragør Stationsplads. Klokken 6.20, kører linje 166 mod Bagsvær Værpeparken. Klokken 6.27, kører linje 68 mod Vesterport Station. Klokken 6.30, kører linje 68 mod Bagsvær Værpeparken. Klokken 23.32 kører linje 166 mod Glostrup Station. Og så er det